en dans med min kone Gert og spiser god dansk pattegris. Vi vil værne om vores velfærdsstat her i Dansk Folkeparti. Så vi laver en mega fed plakat med hundevalpe i. Men nu skærer vi ned på vores velfærd. Det var jo ikke det, som vi sagde. Men jeg forsikrer om, at der er en plan, der vil skaffe vores velfærd tilbage. Ja, jeg ved jo godt, at jeg selv var med til at lave kontanthjælpsloft, til at skære dagpengene ned, skønt det forekommer godt. Vi har også skåret kommuner ned, boligydelsen er passé, og vi har smadret Danmarks landnummer og spørger de over det. Fordi at nogen tror vores velfærd, de er de syriske velfærdsturister. De får ydelser over timen hver, og så spiser de ikke medister. Det er ikke fordi at jeg er racist, men jeg er heller ikke dum. Når hver tiende mand er islamist, skal vi have en grænsebom. Hey, levende derude! Kan I lide min jakke? Ja, selvfølgelig kan I det da. Der er masser af penge i EU, man skal bare spørge, så kan I selv finde, hvad de jakker har lyst til. Bare roligt. Jeg er fra Køge, og jeg er pensioneret, går i Bilka, køber ind. Der er ingen muslimske skilte mere, så